Velkommen til Fix Me Fridays. Der er alle dine sko, mig og alle mine sko. Jeg er begyndt at holde kurser, hvor jeg simpelthen har sko med. Jeg har dem på, og jeg viser alle jer madammer, hvad det er, jeg mener. Fordi jeg er træt af, at I alle sammen går i kedelige sko. Så nu har jeg været hos både Billy B og Ash og Notabene. Og ja, det er butikker i København. Og ja, de har alle sammen sko på nettet. Så Ash, Notabene og Billy B. Det er en god blanding af danske og internationale mærker. Og jeg har taget noget forskelligt med. Lad os starte med dig, som påstår, at du ikke kan finde en højhælesko, som du kan gå i, fordi den ikke kan være lige så høj og stilettagtig som den her. Den her vender vi tilbage til, for det er selvfølgelig min favorit. En rigtig nydelig, lidt fræk sko med noget slangeskindspræning. Og læg mærke til platoen hernede under. Hvis du trækker det her fra det her, så er vi oppe i en sko, der har så meget hæl. Det er faktisk styrdesse hæl minus 2 cm. Så der er ikke nogen undskyldninger for ikke at tage den her på til et par fede jeans. Hvis du tager den på til et par hudfarvede nylonstrømper og en lille strut nederdel, ja, så ligner du fjols. Hvis du tager den på til et par fede bukser, enten et par sorte bukser, der hænger lidt, eller et par chinos eller et par jeans, så er det mega cool. Og du har stadig hæl på, og så gør du mig glad. Bikerstøvlen er kommet for at blive. Der er mange forskellige versioner af den. Det er ikke den, hvor der står Harley Davidson heroppe, som vi kan huske fra de glade 80'er, men ellers ligner den pretty much. Der er rigtig, rigtig mange fordele ved den her støvle. For det første, hvis du har fede læge, så dækker den det. Dernæst, hvis du er bange for, skråstreg, for doven til at gå i hæle, så kan du have den her på. Men det kræver også, at du tænker lidt over, hvad du har på til. Og ja, den kan fungere rigtig godt til en fræk nederdel, der går lige over knæet. Eller en kjole, der går lige over knæet. Men ikke kjoler, der går under knæet og ned til midt på lægen, for så får du stadigvæk små, korte, fede dværgben, så det dur ikke. Den er selvfølgelig også fed til alle typer bukser. Så jeans og chinos og stramme bukser og læderleggings og whatever du går med, selvfølgelig duer den til det. Hvis du køber den her, så skal du også købe noget med hele. Fordi det her, det er en form for fritime. Nu har du fået lov at have noget råt, noget behageligt, whatever på. Så bliver du nødt til også at købe den her. Fordi jeg mener, der skal være en balance i tingene. Du kan have den på nogle gange, og du kan have den her på andre gange. Hvis du har set mine videoer før, så ved du, at jeg er fortaler for sko, hvor hælen går ind under, som den gør her. Kan du se det? Det gør den her også. De her er for den ene er for Notabene, den anden er for Billy B. Notabene, Billy B. Begge hælene går ind under. Ja, den her er faktisk endnu lavere end den her. Og ja, det er en støvlet, og den vender vi stadigvæk tilbage til. Den her er en pivflot stilet. Jeg har prøvet den, og den er ikke svær at gå i. Det handler om, at læsten er lavet ordentligt, at det stykke, der er herinde under din fod, er lavet ordentligt. Og nu er det ikke, fordi jeg ellers gider at snakke om priser, men de her sko ligger på ca. 1100-1200 kroner, og det er okay. Det er slet ikke dyrt. Skulle du alligevel være fristet til at påstå, at du ikke kan gå i noget, der er særlig højt, så er du i den heldige situation, at kitten heel skoen er kommet tilbage. Du kommer ikke til at se mig i den. Men jeg kan godt se, at den fungerer. Jeg var lige nede på Strandgade her ved Christianshavn, hvor jeg er i dag, og der så jeg en pige komme gående med en strutskørt, og hun havde flade trainers på. Det ville have klædt hende at have den her på til i stedet for hun var ikke særlig høj. Det ville have givet hende lidt højde, hun ville stadig kunne gå i den. Så kitten hielder sig på alle mulige måder okay. Det er stadigvæk svært at have en lille hudfarvet strømpe til uden at føle sig dame, så jeg vil tage en tæt mat strømpe. Jeg vil bruge den til bukser anytime, bukser med lynlås. Hvad som helst, der gør, at du piller det dame ud af den. Og så har du lidt hæl på, og det er lidt sexet. Bare ordet kitten, er der noget sex over. Kilehæl. Enten hader du den, eller også elsker du den. Jeg har hadet den lige indtil jeg prøvede den. Det er Ash. Ash er eksperter i det, jeg kalder tunge sko. Tunge sko egner sig til dig, som er bange for at blive for fin i bunden. For let, det snakker jeg også om i mine andre videoer. Hvis du har været på nogle af mine kurser, så ved du, hvad jeg mener. Det handler om, at hvis du er lidt bred om røven, har store bryster eller begge dele, eller du i det hele taget er bange for at være for fin, så skal du have nogle sko eller støvler på, som giver dig noget volumen og noget kompakthed. Og herinde, der ligger der altså en hæl på den her højde. Den er bygget ind under dig. Der er ikke noget hul, der kan gøre dig usikker. Så den her er, og jeg har prøvet den, fordi jeg taler ikke om ting, jeg ikke tror på. Den er som en motherfucker sutsko. Den er virkelig, virkelig behagelig. Og den sidder pænt, den skærer pænt på anklen. Så Ash kan altså godt noget, og sådan jo, altså med rågummistøvler, det er jo nærmest en form for vandrestøvle. De har så lavet en mere moderne version. Der har været kildehælsko i mange år. Her har de så lavet en af de helt nye aspekter med, som handler om, at nu kommer spidsesko rigtig meget. Spidsestøvler, spidsesko rigtig, rigtig meget tilbage.
Og kan du se, der er lidt corporate pige look over den, og det er faktisk igen, denne her er fra Ash, denne her er fra Billy Bee. Der er noget corporate, noget country pige over de her støvler, og jeg synes, de her er virkelig mærkelige. Men hold kæft, hvor er de flotte på foden, jeg har set dem på. Men man skal være til spidse snuder for at elske den her. Men du bliver nødt til at gå ned og prøve det i Ash, for det er ikke noget, jeg kan forklare dig. Ash laver sko, der føles som om, du ikke har høje sko på. Denne her er ikke særlig høj. Herinde i ligger der en lille smule plateau. Det kan du ikke se, men det kan du mærke, når du får den på. Giver rigtig, rigtig pæne ankler. Hvis du synes, du har brede lægge, og du tager sådan en her på, så vil jeg anbefale dig at bruge jeans, der er for lange. Fordi hvis du har jeans, der er for lange, så krømper de sammen her, og så tager du volumen for støvlen og fortsætter op i benet, sådan så når din læg, hvor bukserne sidder til, rammes, så kan man ikke se, at du havde lidt brede lægge. Hvis ikke du forstår det, så skriv til mig, så skal jeg nok ringe og forklare dig det. Men det er et rigtig godt fif. Der er andre, der bruger noget med en fed sok, der sidder her, og så måske et par strømpebukser, og en cool nederdel og en lang cardigan. Altså, de her støvler kan bruges til rigtig, rigtig meget. Men ikke en rød nylonstrømpe, vel, eller en rød næststrømpe og en kort leder nederdel. Det er ikke til dem her. Det er ikke til noget. Jeg ved, der er mange, der elsker den. Jeg kommer aldrig til at købe sådan en. Men der er rigtig mange unge mennesker, der elsker den. Der er rigtig mange af jer, som er mere drenget end pige, som bedre kan lide cowboybukser og nitter end kan lide kjoler og sløjfer. I elsker den her, men jeg har svært ved at bruge den. I skal gøre det samme, som jeg snakkede om før med den anden ankelstøvel. Sørg for at bruge nogle jeans, der enten er helt slimme, men som har ekstra meget længde på stoffet, fordi så kommer bukserne op af støvlerne, og så får du ikke den der store difference, fordi den her store åbning kan godt være med til at give dig mærkelige ligge. Hvis du har tynde stænger, så er det bare på med den. Fed til nederdel, strikkede kjoler, jeans, shorts med strømpebukser, kæmpe sweater og lange frakker. Jeg kan godt se pointen med den. Jeg skal bare aldrig have den. Den er fra Billy Bee, og den er jeg meget, meget vild med. Vi mangler lige den sidste. Oh yes, der er kommet en rigtig loafer. En rigtig fin lille hyttesko. Hyttesko er meget tilbage på mandesiden, det er de også på pigesiden. Og jeg synes bare, jeg vil vise dig den her. Det er med pony. Jeg ved ikke, om det er pony. Det er i hvert fald en form for hår. Fra nu til benet, den er rigtig, rigtig fin. Nu har der jo været så meget med ballerinasko i lang tid. Pretty Ballerina og Billy Bee laver ballerinas. Der er mange firmaer, der laver ballerinasko. Det her, det er bare en lille sjov art. En lille afart af en ballerina. Den giver faktisk nogle rigtig pæne fødder. Og hvis du er typen, der synes, at ballerinasko går for langt ud, og man kan se din tær, eller du ikke kan lide fornemmelsen af ballerinasko, så vil du kunne lide den her, for den har lidt mere bredde på her. Samtidig skal du vide, at i sådan en sko her, er der ingen som helst hjælp. Det vil sige, at hvis du er fuldstændig platfod, så går du dårligt. Eller hvis du har virkelig høj svang, så går du dårligt. Der kan man få nogle indlæg. Det kan vi snakke om en anden gang. Men de her sko gør ikke nødvendigvis noget særligt godt for dine fødder andet, når du har flade sko på. Hvorimod alt det andet, jeg har vist dig med forskellige hæle og forskellige niveauer, det er en vanesag, og det er et spørgsmål om at gøre sig umage. Ikke? Jeg synes heller ikke, det er behageligt, men det ser godt dan bedre ud, når jeg har hæle på. Så det var en rigtig, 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 rigtig lang Hugs Me Friday, men jeg vil bare sige til dig, at prøv det. Kom ned i butikken, prøv nogle forskellige sko. Jeg havde en pige i går på mit kursus, som havde nedsåbt en forfod. Hun fik et par sko på med plateau, hun købte dem med det samme. Fix Me Friday, gør dig umage, have en dejlig weekend, vi ses næste gang. Fix Me!